Mads Albers, de taber 2-0 til Roskilde her på hjemmebane efter et par gode udekampe, og hvor der var det var gode præstationer. Hvordan vil du karakterisere indsatsen i den kamp? Jamen altså, resultatet siger jo det hele. Altså, man spiller fodbold for at få point, og det fik vi ikke i dag, så det kan vi ikke være tilfreds med. Hvad er det ikke lykkedes med derinde? Vi mister bolden alt for hurtigt. Vi kommer ikke frem til chancer. Vi har vel færre chancer end Roskilde oprykker hold på hjemmebane. Det er først og fremmest der, vi skal sætte ind. Altså, vi er simpelthen nødt til at være farligere. Og det brændte straffespark til sidst. Er det ligesom det, der bare fuldt en helt gennemført dårlig dag? Ja, for mit vedkommende er det nok, ja.